Hej med dig, og velkommen her til Hyggeonkel, hvor jeg nu vil pakke et spil Ticket to Ride op. Det her, det er så ikke selve Ticket to Ride, det er udvidelsen Heart of Africa. Og udvidelsen her, den kræver, at du har et af grundspillene, eller også så kan du slet ikke spille det. Men det ser sådan der ud. Hvis jeg prøver at åbne for den, så for det første, så er der lidt nye spilleregler. Og jeg prøver lige at se, om jeg kan finde de danske. Det kunne jeg. De var der. En side fylder de. Og så er du i gang med den her udvidelse, men det kræver selvfølgelig også, at du både har grundspillet og kender grundspillet. Og så er der så kortet her. En ny spilleplade, I spiller på. Og det er jo måske ikke helt så overraskende, at det er nede i Afrika, det foregår. Sådan der ser den ud. Der er ingenting på bagsiden. Og så derudover, så er der to sæt kort her. Det er det. Køb det af mig her hos Hyggeonkel. Tak for din tid.